Under et ferieophold i den Dominikanske Republik kom vi på besøg hos en lokal bondefamilie. De boede og arbejdede i disse bygninger, og vi fik lov at kigge indenfor. Det var en engelsktalende tysker, Norbert, der bragte os rundt i regionen, og han forklarede blandt andet, hvor farlige en tung kokosnød kunne være, hvis man fik en sådan i hovedet. Come down with one ton of a weight. That means your light goes out right away. I familiens have var der andre spændende sydfrugter, og i det frodige klima var nye vækster på vej. Haven bar dog også præg af, at orkanen Maria havde hærget et halvt års tid i forvejen. Det stedlige klima er velegnet til dyrkning af kakao, og denne blok af kakao blev findelt, så vi alle kunne smage håndlavet kakao. Kaffe kunne man også dyrke, og Normand hjalp bondemanden med at findele de tørrede kaffebønner. Sapo di la sapa. Aya amma ye se va. Che le compri un calzone. Aya amma ye se va. La sapa le di al sapo. Aya amma ye se va. Y en que nalga te lo pone. Aya amma ye se va. It's okay now. Here on this plate, and then I make about three moves, two or three. The skin. Okay, that's the way they make coffee here. Til bondefamiliens kaffebord serveredes der sund slik. Hanekamp er ikke ulovligt i landet, og bondemanden stod der også her klar med en hane, der var klar til kamp mod en modstander fra egen hønsegård. I dette tilfælde var sporene på de to kamphaner dog bundet sådan sammen, at kampen var ganske ublodig og måtte siges at ende uafgjort. Fra bondefamilien kørte vi ind til en nærliggende mellemstor by, hvor vi gik en kort tur igennem det lokale markedsområde, dog uden at købe noget. Vi lader specielt mærke til de mange motorcykler, som alle må køre på, også uden at have erhvervet et kørekort. Midt på dagen indtog vi vores frokost med udsigt over det Karibiske hav. Derefter fulgte en sejltur på en nærliggende flod, hvor der var lidt fugleliv at kigge på. I denne del af landet er sukkerrør hovedafgrøden, og høsten af denne foregår i stort omfang manuelt. En del af den fattige befolkning i disse egne hengiver sig til den årtusinde gamle religion voodoo, og denne video afsluttes med et besøg i det lokale menighedshus. Thank you.
som tilskuere nåede vi ikke selv at komme i trance. Selvom stemningen under tiden var ret intens, måske under indflydelse af den opskænkede lokale rom. Til slut indbød præsten nogle af de tilstedeværende til en velsignelse, og der var så enkelte, der tog imod dette tilbud.